Hej og velkommen til Chili Beans, som I kan se her. Og jeg tror lige at starte med at træde på det der hjul lige her. Ikke? Og så ser vi, hvad kan vi få. Okay, jeg drejer lige, vi tager lige den her ud. Vi starter nu. Det her er æble eller fersken. Jeg tror, at jeg kan godt lide de begge to. Det er en dårlig hjælp. Fersken. Det er dårligt. Okay, hvis du spytter alt ud, så skal du tage så skulle du sige 3 af de dårligste. Den som du tager, okay? Okay, godt. Hvad troede du, det var? Det var uretvæsen. Fuck, den smagte dårligt. Det gør mig ikke. Jeg ved, det er grin. Okay. Jeg brækker så. Nej, det var den her. Der. Nej. Jo, det var den. Det blev. Nej, den har vi lige taget. Den her. Den orange. Nej, det var den brune. Brune. Nej, var det ikke pøller? Nej, var det ikke? Nej, det er hundemad eller chokolade. Jeg håber, jeg får chokolade. Jeg håber, jeg får chokolade. Det spiser fast. Det spiser fast. Ej, du kan lige dufte først. Det smager faktisk chokolade. Jeg smager din af. Hundemad. Hvad vis? Nej. Jo. Du starter. Det var hundelort. Mor og Jeppe, han fik hundelort. Ej, jeg lægger den bare allerede ned i, det må man gerne. Smager det virkelig så af hundelort? Ja. Hvor Det var klart. også hundelort, det var ikke chokolade. Han lukker hundelort. Lugter det af hundelort? Han lukker en hundelort. Okay, Silas, skal vi tage den grønne? Du kan ikke klare det, Silas. Og det blev den der. Nej, det er mig. Min tur til at dreje. Nej, vi tager den her. Den her. Vi tager den her. Vi tager den her. Okay. Hvad for en tog du? Den røde største. Den røde. Godt lige læse. Hvad det er, mor? Den her. Den der orange en der. Enten så kan det være kast op, eller også så kan det være fersken. Jeg håber fersken. Nej, jeg håber kaste op. Jeg håber kaste op. Du starter hjemme. Du starter, Silas. Du starter. Jeg starter alle de andre gange. Jeg vil gerne bare lægge den ud i. Du har ikke engang smagt på den. Jo, jeg har også smagt på den. På den der har du ikke. Ej, jeg fik fersken. Så sæt dig ned, så man kan se dig. Bare spis den, Silas. Du skal sætte dig ned, så man kan se dig på videoen nu. Silas, bare spis den. Ej. Du starter med at smage, hvad det er. Du kaster op, Silas. Hvor er I sjovt. Du har kastet op. Jeg fik kastet op. Har du ikke med? Ja, vi tager vand. Ej, jeg giver sgu op. Kan du stadig ikke mærke det? Den har vi prøvet. Nej, så tager vi det bare den her. Det er æble eller... Ved du, hvad jeg siger? Nej. Nej. Jeg håber æble. Jeg håber æble. Jeg håber æble. Du begynder.
Nej, okay, vi gør det lige på samme tid. Min bluse. Vi gør det lige på samme tid, Jeppe. Hvad for en tog du? Her, vi tager den her. Her. Må jeg se, hvad for en ligner? Ja, 3, 2. du begynder. Nej. Okay. 3, 2, 1. 1. Okay, nu skal man gøre det. Ja. Ellers så skal man drikke 5 vand på 1 minut. Så skal man drikke 5 vand på 1 minut. 3, 2, 1, nu! Ej, nu skal vi begge to drikke 5. Okay, hvis man ikke gør det nu, så skal man drikke 10 vand på 5 minutter. 3. Hvad var det var? Det var en en pære eller bræk. Jo, Jeg giver op. Ej, var det bræk, Jeppe? ja. Jeg var ikke som bræk. Okay, den næste. Det er den her. Det er for en af det. Okay, Må jeg se din? det er Vi har ikke engang fået den samme. Jeppe. Ved du, hvad det er? Bræk. Nej. Hundemad eller Bræk. nej. Eller uglegyld. Hvad er ulykkelig? Uglegyld, det smager ulækkert. Det er sådan noget, hvor en ugle den kaster op, og så skal man spise det. Du begynder, Silas. Silas, du begynder. Silas, du begynder. Silas, du begynder. Jeg tror allerede, jeg har givet det. Silas, du begynder. Nej, fordi man må gerne give op hele tiden. Silas. Det må man gerne. Du har ikke engang gjort det med 4, så nu gør du det. Hvad? Men jeg kan bare ikke klare det. Kan du klare det, Jeppe? Ja. Bare kom. Nej, Jeppe. Okay. Så har du spist alle dem her på en håndfuld. Jeg lover, det er de gode. Nej. Jo, fordi jeg tager noget i. Så det bliver de gode. Okay. Jeg kigger lidt ved det. Vi starter med den 4. Du har jo allerede fået den i munden, for de lå i kast-op-skålen. Nej. Okay. Vi lægger lige alle op i. Alle dem, som vi ikke har Jeg har brækket i. smagt dem alle. Hvad du har. Jo, jeg smagte alle 1, 2, 3, 4, 5. Jeg har smagt 5. Jeg Du smagte kan- 1. Ja, Silas. Nej. Det slutter vi 2 om 3. Nej, Silas. Vi skulle først spise alle stillepisene. 1, 2.